Hvorfor er Nikovic silver? Jeg tror, han var god til spillet. Det var noget, jeg havde ikke spillet med. Nej, han er ikke silver. Mate. Vi kunne spille med det. Jo, det er han. Vi kunne spille med hver ting. Er vi det lollet humør, eller er det sådan lidt? Jamen altså, du ved, jeg tror, at det her det bliver elendigt. Så jeg tænker, vi kan lige så godt bare minus gange minus, og så må det forhåbentlig give plus eller sådan noget. Så bare på med hele lortet. Ej, det kan noget det her med alle maps. Det bliver rigtig godt, når det bliver ancient, og der er ikke nogen, der kender nogen calls eller noget som helst. Jeg tror, det bliver en Cersei. Altså, jeg kender godt ancient. Okay, jeg kender det ikke. Cersei er ikke, at man kan købe det der skjold. En Cersei, er det der, hvor der er sådan en butik med... Jeg fik ikke vide, det der, hvor der er multiple spawns. Ja, det er der også. Ja, multiple spawns, ja. Men er der... Aldrig fået en Cersei. Er det der, hvor der er butik? Ja, der er butikken, ja. Du kan se, der er togmate, hvis du kigger. Det er der også, men det er jo ikke det, jeg spørger om, Sark. Jeg spørger om butikken, okay. Ikke toget. Der er en, der har været der inden, der kan svare på det spørgsmål. Nej, men jeg spurgte sådan generelt. Det kunne ja, der, jo, det er der. Ja, tak. Okay, der er en så butik. Så er der ikke butik i alle maps? Og... Jamen, det er sådan, det er meget, meget decideret butik. Jeg kan en til hver side. Wait, sagde den her bamse ikke en lyd engang? Det gør den måske ikke mere. Hvilken bamse? Den her. Halv. Der er ude i midten. Nå, man skal knife den! Hvor er bjørnen? Den er herovre ved mig. Stop. Det er det, den siger. Den siger sådan... Er det ikke også UY? Hvorhenne? Okay. Den siger UY. Altså, jeg synes, jeg ramte den meget godt. UY. Jeg er oppe på den kat der. Okay, ind i oh. Det hængs på noget, der hedder. Det er den der smoke der. Det var den der, jeg snakkede. Ind under vent. Ja, det er begge der. På den vent. Jamen, jeg kender ikke det map her jo. Det er okay. Må se det. Au. Ja. Ej! Du skulle spin to win. Så hvis vi kaster herfra, så tror jeg ikke, vi rammer. 3, 2, 1. Kæft, det er god countdown, det der. Hvordan? Hvor er det død? Altså, hvad er det for en map, det her? Lort map. De virker ret aggressivt. Lad os bare vente på dem. Han mistede sin motor. Nej, ja. De står rigtig passivt. Kom ud og dø. Kom ud og dø. Jeg vil, min kommandant. Kom ud og dø. Out. Han nej, se. Show me, der er altså, der pusher han jo. Han ramte 50. Han tog. Jeg rammer alt. Sådan. Hallo? Hvad? Nej, det... Var der virkelig kun en her, noget? Der er en i midt, men skal jeg opfælde en AV. Hvorfor er bumpen så langt? To smoke. Er han under mig? Hvor er det? En tilbage. Der er med AV'en på B. Det er så AV'en. Den der bare nede, der er standard. Det kan godt være det i dag. Det var ikke her, altså. Det var... Holy shit. Finger de iskolde, det er ikke så godt, det her. Ja, det var så... Gen op den der AV, der. Ja. Det kan du godt. Værsgo. Sid ind i det dumme rum. Han er 10 HP, man. Okay. Show me smider. Der sidder med på side nu. Hvad dør jeg? Sidste 1 HP. Sidste 1 HP. Sidste fucking lav. Han er 9 HP, han søger sig. Hvem var det, der sagde, vi ikke vandt den her rundt? Nu synes jeg lige, vi skal tro det med på holdet. Ja, sorry. Ja. Jeg var overbevist om det. Men man har den der AV igen. Ja. Eller vil du lege med den? Nej. Det vil jeg gerne lege med den. Jeg zoomer her en SMG, ikke hende sammen. Nej, aldrig. Jamen, det må du ikke. Vi kan vende på en gang, hvor døde den ikke er den ene. Okay. Hvor er den sidste? Herovre. Way up. Han går ned med mig. Du skal bare ramme ham, faktisk. Var det ham, der er 5 HP? Adressen har jeg gået tilbage mod hvidvin. Fuck. Han har ramt 26 kun. Det var ikke meget. Det var ikke Andreas, der er tilbage. Nej. Hvordan? Derfor fik jeg AV'en. Okay, jeg lækkede dig. Vildt, Jim. Der er en ved forklift igen, tror jeg. Eller oppe i den retning af hånden. Jeg prøver det. Han døde. What? Highway. Jeg kommer med. Ja, han kigger. En ud, truckers. Jeg er på vej. Luk, smoker med på truck. Jeg har ramt halv truck. Kan jeg sgu ikke lige finde noget af.
Hvad er det? Nå, han forstår jeg nok. Okay, så det er to på A. Lige se, at I fik trukket dem alle. Nej. Få dig et liv. Nice. Og en mere. Det var det der, jeg forventede, du gjorde. Oh. Prøv at ramme ham lidt derinde. Hvor stor den? Inde på sider. Og der bliver skubbet med den. Ja. Hvor er det en der? Hvad var det? Skud på. Nah, what your baby? Det er sådan. Okay, fucker jeres kamera også helt meget. Er det bare sådan en ryster? Nej, wait. Ej, Køben, det er bare fordi, du bruger i fucking lille. Hvad har det med noget at gøre? Vel, kæmpe jordskælden. Tektonen skal plade. Yep. Altså, har jeg hovedet stormvær derovre? Ja. Men der er ikke andet end stormvær. Det blæser altså. Helvede derovre. Fuck, kan du med regner og stormer konstant. Jeg tror ikke, du kender til stormvær i på Sjælland. I forhold til, altså, det er meget værre herovre. Jeg kaster en smukke i midten, og så tænker jeg, vi kan tage... Ophus på lige. Nå ja, Saki, du har også flyttet derovre, tror jeg. Ja. Altså, der er skæv, der er træer, der er permanent skæve herovre, fordi... Pusk mig lige. Blå, det er dig. Så er det mig, ja. Så kom lige og boost mig bagefter, kunde. Okay, ja. Jeg er bare en boost machine. Hvordan? Der er nogen død. Oh, jeg er slet fast i en smoke. En bagfra. Nice. Han er oppe i heaven. Oh my god, han er ramt. Nice. Shot. Kom ind B. Jeg tror bare, de har pistoler. Død. Vi har B, Vi også. Hvor de har den? Så sidste okay. Er mod... Nej, han er på herovre. I midt. Op mod midt mod A. Sorry, Andreas. Jeg kender... Altså... Når lige pludselig er en, jeg kan ikke kalde, hvor de er henne, fordi jeg så meget har ikke spillet det med før. Så det er bare sådan noget panic call. Og det virker. Ja. Nu kommer jeg lige med et godt call, ikke? Ja. Okay. Eller giv mig din AB. Det er et dårligt call. Ikke lyt til det. Jeg har også hørt. Jeg var rigtig meget på en knife ham. Ikke ham. Nej, wait. Oh, the receivers! Yes! With noble sacrifice. Ja. Igen, ja. Jeg har 7 assist. Hvad sker der? Så kører du en AK igen, Jum. Du vil jo ikke have den AV. Knif! No knif! Det er sådan knif, det der. Ikke, hvordan gik du fra toppen lige pludselig? Altså, gider du lade være? Bedre spiller. Det vil vi se. Yes! Fuck. Prøv, jeg rammer alt. Så en pushes spawn. Hvad er der? Jeg er inside. Nej, jeg er død. En på side stadig. Ja, jeg er 8 skud. Det kan godt være, jeg ikke skal waste med ham. Jeg står omkring hedge oppe. En ind i tækkers over for det. Sidste under der, ja. Masser af skud. Han så det. Ja. Du har ikke gæt. Nej, jeg har ikke rigtig så mange skud. Flash er ude midt. Det er mig, der stikker nu. I stepper dig. Midt. I hvert fald en midt. Oh, okay. Vi ved, at du har kønnet i vinden. Ja, 1 HP, Andreas. Men der er ikke nogen dør. Oh, han... Okay. Ja, jeg ved, han stepper døren. Han er ramt. Hvorhen? Så er han gået der tilbage. Oh. Det er jeg over. Ja, jeg kan over ved vindgang. Mod højre. Jeg ved ikke, hvorfor den markerer det. Der er en helt område herfra, det må man kunne. Oh, se! Det kunne jeg lige se, det der. Jagt. Jeg nåede bare lige at zoome ind på ham, da der var sådan et hop. Wee! Så han var sprunget derovre. Det kunne noget. I ved, man. Jeg har ikke noget af mig. Hvad er det, du igen? Jeg må vente. Jeg rammer ikke så meget her, for lige helt. Jeg rammer. Of course. Bohemad. Er det der, eller skyder du bare der? Jeg skyder bare. Jeg synes, jeg skyder ikke med en væg. Den sidste er vendt mod vand. Åh, oh, Nico bliver faktisk kaldt en fucking cheater. Fucking. Han bliver rigtig glad, når han ser ud af silver. Jeg bliver gerne. Flash er vand. Ja, de er opgivet. Oh. Det lyder som om, de er midt. Ja, der er en, der boostet. Ej, oh, ja. Der er en over mod venten, men Jeg har 8 HP. Ja, men, ej, var en push. Vi ses du. Fri at tænde gjort det der. Åh, oh, en i vent, en i vent. En død op i vent. Nå, du har. Og en later. Giver du, hvis de kommer op, gør det? Ja, ja. Der er bare en tilbage.
Jeg går 100% tilbage og kigger i spawn. Jamen, han kigger ikke her. Så det... Der står skåber derinde. Er der? Ja. Ja, jeg hørte lidt skåb. Det er skåb. Fuck, hvor han også bare wanker om det. Det er Mr. SS. Nå, men, and, you you know. And you knows. And you knows. Det er bare, Leo, det er en rigtig Magnus. Hope you die on cancer. Okay. Skal jeg gerne være ovenpå? Det er sgu min strip. Jeg tror, de fikker. Dårlig fake, så. Han er ikke tilfreds. Jeg tror, vi har spæk 2, så det er faktisk rimelig godt fake. Ej. Jeg prefire ham endda. Ej, det er sgu da dårligt lukke for, når du hacker. Ja, det skulle være lidt skidt. Hvad fanden med dårlig kartoffelag, du har med. Hvis du har en nade, så kan du bare... Det har jeg ikke, han mål. Fuck. Nå, du har bumpen der. Åh, oh, det kan ikke gå igen. Jeg har dig, Gunne. Hvad er det, de siger til dig? Jeg har det der. Jeg ved ikke, hvordan han ikke skød mig. Det var også lidt mystisk. Nå, men nu hvor den gør det vel... hvorfor har jeg en af? Helt, det må jeg ikke få en M4. Har du en med pølse? Selvfølgelig har jeg ja, jeg har til dig her. Det er sejt. Ja. Pølsen er den bedste lige nu. Ja, den anden ja, er lort. Bumpen er midt. Det gør jeg også. Jeg er med dig. Jeg er så bare... Jeg lød kød. Oh, jeg er rigtig god med Abe. Oh. Masser af liv. Jeg kan ikke ramme ham. Sådan. Det er meget bedre. Jeg sidder wallbanken. Nej! Du skal bare wallbanken. Det er galt. Nu prøver vi. Nej, det kan ikke gå galt. Sådan! Det havde ramt ham igen. Go! Oi! Pain will throw. Og det... Nice work! Nu tager vi cash af, og så... Ja. Det er altid dejligt, når der er en eller anden, der bare whiner på den hold. Kill jer selv, cheater. Okay, rolig. Og den er fed, den Nico. Ja, der brænder på dansk, der er det altså lidt bedre. Kys. Jeg vil gerne sige det. Your mother suck my. Yes, super. Suck my cocks. Jeg vil gerne sige det. Det er nok den laveste HS procent, jeg har haft af alle vores games. Jeg kommer til at lide igen. Jeg synes, det er dårlig stil, jeg ikke ranket op. Jeg kan slutte og skylde mine hænder med varmt vand. Hold kæft, de er kolde. Yeah. Hvad blev det? Ancient. Nå, det var godt, jeg ikke var der. Yep. Oh, yes! Oh, yes! Yes! Ved I hvad, det var helt fint, at vi ikke kom ind i lige før. Vi har så endelig meget tabt til gengæld, altså fordi folk, de mener det her map. Ja. Det gør det. Ja. Så hvis du er en rigtig gamer, ikke? Det. Så har du ændret dit navn til Michael Scott. Åh. Det forstår jeg ikke, gamer, det er ikke rigtig gamer. Vi spiller The Office. Oh my fucking god. Så fucking... Det er en kongeserie, som vi nu holder. Jamen, jeg har ikke set den, men... Det er nok den bedste. Jeg har allerede en strat, vi skal køre. Hvad er det? Som... Det finder jeg ud af her, når vi starter. Vi kommer til. Hvordan kan du da lige stå knifet 2? Jamen, fordi de er ninja. Sådan er man god til parkour. Jeg er away from keyboard. Hvordan? Den regner de bare ikke med. Kan vi lige skyde om det? Og så, kom her. Så har vi, og en inde på kontoret. Ja. Yep. Det var ham. Super. Fordi så starter vi at flytte sådan her. Hvorfor fanden har du first på, Jomi? Bruger en magasin. Nu ved de ikke, hvad fanden de skal forvente. Exit sign. Ja, under døren. Det kan du hoppe på. Det forventer han ikke. En ekstra en her. Hvis du kan finde ud af hop, så kan du. Ah, nej, du skal nok ramme. Nok crouch. Det kan godt være, du skal stå på gelinderet, jeg ved ikke. Man kan komme deroppe herfra. Hvad sker der, hvis man kommer til at skyde dit gidsler? Hvad mister du penge? Det gør man ikke. Shit. Oh nej, der tager han den. Jamen, hvad har du gang i? Jeg kan have en udfordring. Det går ikke så godt. Nå, jeg slår væk. Så er det nok. Nu er jeg med. De har den. Det kan jo også nok købe et skin til dig. Jeg vil ikke have skins. Vil du tjene penge på det? Jo. Okay, det vil jeg gerne. Oh, der var noget i vinduet. Jamen, det er klart, når han har noget, der kan skyde så langt der.
Jeg sidder bare klar her lang. Nico, hvorfor sidder du og kigger på ham der i numsen? Jamen, hvad sker der nu? Der er stadig inden ud. Wow, den kan godt snipe den her. Ja, ja. Der er en genial sniper. Hvorfor er den? Hvad fanden er den? En M4? Wow, nej, jeg stropper den! Oh, de står og venter, de står bare og venter. Stop, du mander. Det er et problem, det der. Han kommer også ind i vinduet. Den bare, bare gem dig, Shumi. Nico! Oh, undskyld, jeg har lige glemt dig, team. Sorry. Kan du godt være, at han vil have dig med mig? Så alligevel ikke. Jeg skal ikke kigge, jeg har masser af. Hvor langt skal han ind der, før han vinder? Den er langt streg der. Okay, så vi skal længere frem. Oh, nej. Han er 10 og P. Han kan godt komme ind derovre. Han kan godt komme ind, helte. Nej, for helvede, hvad er det? For helvede. Det er jo den gode, den orange streg. Ej, men altså, det er urutineret, det der. Close. Den close. Så må der bevæge sig, så tænker jeg, at det skal jeg skyde på. Ej, det er nok. Ro på, Zomi, ro på. Hør han ikke! Sidste han er mod vinduet. Hvor? Hvor var det? What? Okay. Jeg kunne kun se hans hoved, men jeg ramte ham i kroppen. Jeg ramte ind igennem vinduet, så døde han ikke. Fucking jo. Jeg ramte 86. Yep, han var ude. Okay, så vinduet det tager, det går bare tæt af, hvis vi gør. Okay. Nej. Jeg forstår ikke, hvordan han har den der runway. Hvad fanden sker der? Helt med 15 OB, han var med vinduet. Hvis det er scouten, han har lavet en runway eller den lort, fatter det ikke. Der er ikke en inde på... Forslagene inde, jo. Ja, der er en bag dig. Var det bag mig? Ja. Var det ikke her? Nej, sjovt ser ham. Nej, det var bag mig. Nej, men jeg har reddet den af, men... Åh, ved du hvad? Og der er du min bedsteste ven. Det har du helt ret i. Hey, se hvad jeg fik! Der er du min værsteste ven her, jeg kører. Nico, jeg har et våben til dig her. Det er nok, det er nok. Hvorfor har du 336 kills på en NGF? Fordi det er et godt våben. Bare se hvad. 337, om jeg må vide. Hvor sidder kønne og winker? Jeg sidder på en... Hvis han går ud der, så skyder jeg ham. Ja. Jeg kan ikke se ham, når han gør det der. Kønne, du er så meget sejere. Jeg er så meget bedre end dig efter parkour. Det er fordi, ikke Michael Scott. Nu må vi se, hvilken kasse hopper du fra. Okay. Den skyder vi på her, Nico. Et eller andet sted. Så mig. Det er E-boy. Ja, jeg løber ned i deres spawn. E-boy. Jeg ser ham heller ikke. Åh, jeg så. Hvad er det, what? Hvorfor de tør ikke komme langt frem. Hvis jeg kender kønne ret, så er den autosniper der, den kommer til at gøre onde ting. Så ondt. Hvis han kan finde ham. Ja, yeah, det er jo lidt en mase det her. Står okay, what? Han står nede ved deres udgang. Han var godt hjemme bag. Han er ikke lige med på, der er tid på noget. Nej. Tror han er. Han står stadig noget. Nej, han står stadig noget. Han vil kaste en ape på ham. Nej, det gør den her. Jeg kører autosniper. Det er sgu da sejt. Ja, ja, ja. Ja, jeg står og kigger. Ej, jeg dukker mig. What? Gale jeg forstår ikke, hvordan han... Vent bagfra. Jamen, jeg... hvor er det, han ser mig fra? Jeg har ingen idé. Han har gjort det flere gange nu. Jeg tror ikke, jeg er længere tilbage. Hvor er han? Bare selv mig. Ej, jeg har til højre for dig, hvis du har til dernede af. Okay. Jeg har dernede af. Nej, jeg står stadig nede i vinduet, gør ikke? Blå til venstre. Ja, det er dernede af. Er det vist? Nå. Hvorfor er det ikke... Nå skubbet en. De tør gå igennem vinduer af en eller anden grund. Jeg tror også, at når vi kommer så bliver der også nu. Bare en af vinduer af kugler. Der er en, der er livet nu. Ej! Kan du give mig... Nej, jeg har brug for en. Tak. Det er en autostriper for Saki Gaming, så jeg har brug for. Mike Krasowski! Det er kun ham. Det er sådan set min Discord. No. Tak, kan du lide Mike Krasowski? Oh my god, han er cute. Han er så cute. Jeg har kun sådan en... hvordan skifter man mellem dem? Højreklik, når du holder C inden, så er du sådan... Du står med andre. Kønne sætter mig... Oh! Lille kiss.
Og så hvis det er endnu bedre, når man lige når rundt går i gang, så kan man lige skyde to gange, så er det øjne. Så er det ansigt. Jamen, den bliver nok færdiggøret. Ja, så, så er vi i gang igen. Det, det er smukt, det der. Nå, hvor den sød. Hov, der var jeg ind der. Åh, jeg kan få A sammen der måske. Jeg tror på ham. Det var mig, det kunne han ikke. Blå, bare bliv ved. Jeg holder på en lang, lang hold. Summi, vi får... Hold dig med! Så kønne. Kom her, Summi. Hvad står deroppe? Nej! What, han dør ikke. Hvordan dør han ikke der? Dommer, kan vi lige gå tilbage og kigge på det hit der? Det vil jeg gerne have bare skudt. Åh! Okay. Jeg skudt efter dig, så ramte han mig. Det er som om, der er sådan... Der baseline kom bare længere og længere tilbage. Ja... Yeah. Han er her. Kommer han her. Run! Og jeg kan skud. Wait, what? Wait, what? Nice. Hvorfor? Vi løb gennem inden for at knife ham. Hvad? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Den kan ikke skyde min bison. Nå. Han er derinde igen. Yep, han er skadet 79. Ej, yep. Skal bare prikke sig. Hvordan kan han blive med at råde til en autosniper? Det falder jeg ikke. Sponsor er bare heldig. Det kan godt blive svært, ja. Nu skal vi have en solid T-side. Ellers så går det her galt. Og med T mener du CT. Det bliver en hurtig turnaround. Okay, jeg har en god strategi. I følger bare mig. Okay. Den sker her. En død. Yep. Okay. Okay. Han er glad for CZ ham der. Kom så Helle. Kom med mig. Okay. Der er begge to mod vinduet. Den ene han er inde på office nu. Det står mod vinduet. Holy shit. Den spiste vi. Efter pussy. Jeg går og holder på to. Ej, det er lige meget. Hold da kæft, mand. Jeg kan se igennem skuffen der. Ja, jo mand. De stand, han er derinde også. Jeg sidder med Nick. Andreas, hvad laver du? Ej, pis. Vent, du skyder ham, og så redder du. Åh, oh, det er bare det der. Der rammer jeg ham ikke. Gider du, at man sidder og ånder mig i øret, altså. Det plejer du også godt at gøre med de her dybe vejrstrækninger. Du var tæt på. Du var tæt på. Du var tæt på. Ej, god flash. Sådan. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke er vildt. Og så prefer du venstre sted, ikke om for højre. Sådan. Han har først fået band nu, ham der. Ja. Watch. Det var, han vil komme tilbage. Har han ikke været væk sådan rundt 5 eller sådan noget? Nej. Han er lige rundt 12. Nå, okay. Sådan, Nico. Jeg fik ham til. Og han sidder inde, derinde i et hjem. Ja, det gør han. Det er ikke igen. Hvorfor prøver han? Det kan vi godt tabe, det var roligt. Hvorfor prøver han så meget, altså? Ja, men det er problematisk. Fuck, hvad det? Svinet sidder til højre. Flasher. Okay, kan... Okay. Yeah. Jeg hader mit liv! Jeg kan ikke bare kaste 20 mols derind, og så bare... Ja, det er som om vi har givet os døden. Ej, han har det skrevet easy. Okay, nu er det ikke for sjovt, nu kører jeg Navy. Det er ikke ham, det er en anden. Det var en decoy. Hvad er der så røget den? Hvor vil jeg gøre en no-scope om? Tag gissen, du har løb! Nej, jeg dømmer no-scope om ikke. Tag gissen, Andreas, tag gissen. Nej, gissen løb. Ja! Så gjorde du easy. Ah, men altså... Ej, men altså... Blir, man. Blir. Ja, blir. Så har vi også spillet Office. Det... Yep. Det var en stor succes. Det tænker jeg, vi godt kan gøre igen på et tidspunkt. Ej, jeg kan stå og høre ham der ånde mig ind i øret. Det er virkelig det. Bare så pis, Nico. Så er det eneste, man bliver ikke magtet til train. Så! Åh, nej. Så er det så i historietiden. Yes! Det er sejt længere at B. What? Oh, det er sejt. Og så den der. Nej, den der. Det tog op. Nej, nu skifter den byttet igen. Jeg går herop. Jeg ved, hvem er herop. Der er stadig en tilbage. Åh,
kommer en til venstre. Der kommer en til højre. Der kommer en derop. Hvem er det, der kommer? En mere til venstre. Det er mere end... Ja, okay. Vi løber i midten. Vi løber i midten. Kom. Ja. Så godt, jeg ved. Vi har pumpen. Okay. Det er deres borg. Okay. Okay. En på B. Anden er død. Ja, super. Så løber vi B. Er du lige så? Satan, det er Crip Strat. Fucking cowboy. Det er lige det. Det er vildt. Pynes main map. Du har spillet det her map. Jeg har spillet en gang. Mod, hvad fanden hedder han? Guldreven. Vi spillede mod Guldreven, det er rigtigt. Ja. Vandt du? Vi spillede, de var alle sammen silvers, dem vi spillede mod, så ja, det gjorde vi. Okay. Men... de studerede røvpulen. Ah, de var... 100% windspeak er det, jeg hører. Det er rigtigt. Er du ældre, mand? Bitch. Der ligger en AK ude i midtkønnet, den må godt nedhente. Midt, ja. Hvor gammel er det, du er? Skal vi se? Midt, det er den her vej, right? Nej. Ja. Jo. Midt 20. Det er til venstre, og så til højre. Og ned. Lige dernede. Ja. Her. Det kan godt være, han er blevet samlet op. Hey, han er på sejlet. Tror, den er samlet op. Jeg ved nu. Tror, den er en team match. Skulle det ikke lige der? Et eller andet sted. Jeg fik en Sarkis Den er væk. Frontside miste. Her, close call. Jeg ved ikke. Oi, jeg ved ikke, hvor er han. Jeg ved ikke, hvor er han. Kønne. Jeg ved ikke, hvor er han. Det er det. En mere. Der er ingen mere. Ja. Jeg sad fast i en smoke. Altså, så tror jeg, at jeg i en kasse eller eller andet. Der kunne ikke lige smule. Åh, fuck. Der er en lige der. Jeg smukker den. Jeg prøver blandt. Han har slet ikke ramt ham. Jeg blev skudt af. Vi sidder begge to. Han er meget bedre. Sidste han er på site eller andet sted. Hvor er der is? Han lavede den. Nice. Vi lavede en ninja. Okay. Vi er lidt aggressiv. Ja. Yeah. Tog i midt. Åh, der er en. Ja. Vi skal lade mig gå A. De sidder tryhard på A. Gå på B. De sidder og laver one-way smoke til alt muligt fucking nørdet, altså. Og det er for et AK-skin, du havde der. Gør det? Ja, ingen gang, hvad det hedder. Bloodsport. Bloodsport, okay. Lyder som et hold AK kunne være pinket på. Ho. Toxic. I er jo heldig, at du så har fundet der. Han er tyrer vi i midten. Kan sgu lige en akkur lige det map her. Ja, så er vi bare 30 sekunder. Men er det et gammelt map, der er blevet lavet, altså fra det helt gamle 1.6 og sådan noget, der er blevet lavet til et nyt? Den er helt ny. Det er brand spanking. Du tænker på Aztec, tror jeg. Ja, jeg mener lidt om. Ja. Show me, hvad er det? Nej. Står på det her. Kom, bag med dig, du. Kom, ud af trade, kom så. Så, nu har vi det. Kom. Hey, vi er med. Ja, det kan jeg mærke. Okay, ses. Har du spillet det her med før, Helle? Er bare lidt, ikke? Ah, okay. Så er det Heldes main, er det det? Tror jeg. Er det Helle? Er du ikke blevet udsat, om det er CTLT, så er det? Det er forskelligt. Det gør mig virkelig an på, hvem der... Okay. Jeg tror, det er en udmærket score, vi har på nuværende tidspunkt. Ja, det tror jeg også. Det er en virkelig, virkelig god score. Sådan. Jeg henter bum. Nå, okay, det gør jeg ikke. Ah, se bare på kortet, han kommer tæt på dig. Ja, det er sådan noget, hvis de går ben. Øj, vi er bag dem. Hvordan dør jeg, når jeg er bagerst? det plejer at være sjovens opgave. Kom, bare hælder defuse. Hælder defuse. Ah. Fuck alt andet. Åh, fuck. Ja, den løb sjovens opgave. Det er perfekt. Ja, meget godt. Oh. Ja! Nej! Han er inde i totem. Sidste er totem. Nej! Der er noget. Jeg skyder bare. Ja. Nice. Jeg ramte jer. Jeg fik ham, ja. Er I med? Ej, hvis du holder der, så holder jeg. Ej. Hvor dårlig var det? Du ødelagde krukken, kønne. Ej, det er med sniper i midten. Oh, der står en derinde. Oh my god, okay. Nu kan jeg flashe den midten. Okay. Jeg har bomben her. Du ved. Nej. Hvad nu? Nej. Hvad, man skal den have været ud? Kæft, det er mærkeligt her. Jeg hører ham skubbe herovre. Han er på sejlet, han kigger ned mod rampen.
Åh, det... Hvad er så dårligt, altså? Bum ligger ned. Det finder han. Bare pas på. Der er sådan. Er ikke noget kæde? Eller noget... Oh, fuck! Oh, ah, det vil. Der er ikke noget smukhed. Ja. Yeah. Det er rigtigt. What the fuck? Vi kommer nok på midten, pas på. Eller bagfra. Åh, men Saki Gaming, han er klar, hvis de kommer. What the fuck? Nice. Jeg marker dem. Hey, hvad sker der, Andreas? Så jeg ikke. Nej, vi snakker ikke om det. Vi snakker ikke om det. Er der skybox på det her map? Er det en... Ja. Det er storm på det. Den sidste er med. Kom væk. Det er kæft, hvad der foregår. Ja, det er godt, pas på. Prøv lige den der AV'en. AV'en under dig. Fanden var den anden. Og der. Blander. Blander. Boost mig lige her. En eller anden. Lige her. Ja. Okay. Ja, boost mig. Han står dernede. Ind i rummet. Nogen der har noget ikke sniper. Jeg kan ikke finde noget. Ja. Jeg har også kit. Jeg kan finde bomben. Ikke bomben, men jeg holder dig. Nice. Mega. Hvad er det mit skin i stedet for? Jeg har AV'en. Nå, det er mig. Og det var et ulækkert headshot, jeg lavede på ham der. Er det? Kunne jeg høre? Sæt dig ind på A, som har 9 hul. Oh. Den er allerede forbi der. Ja. En af 1B. Sidste har 9 HP. Så skal jeg skyde med pistol. Kom her. Han kommer. Okay. Nice. Nice work, everyone. Det er et mærkeligt map. Det kan jeg ikke lige finde rundt i. Det synes faktisk, det var okay. Jeg er ranket op. Jeg er rank 10. Hvad? Okay.